Jamen, mange synes jo, det er rigtig svært at tale om sex, fordi de ikke har noget sprog for det. Vi ser jo, at rigtig mange unge mennesker ikke får seksualundervisning eller taler med deres forældre om sex, og så kan det jo være rigtig svært at tale med en partner. Jamen, det første, jeg tænker på i forhold til at kunne starte en samtale om sex, det er jo at spørge ind til hinanden og være nysgerrig. Spørg ind til din partner, hvad de kunne have lyst til, eller hvis du tør, så vær modig og fortæl noget, du selv har lyst til. Det, der er med sex, når man ikke taler om det, det er jo, at vi ofte kommer til at gentage en masse forskellige myter eller manuskripter, som vi tror er den rigtige måde at have sex på. Et rigtig godt eksempel er jo, at man kan se, at rigtig mange unge kvinder ikke oplever at få orgasme lige så ofte, når de er sammen med en mand, end som kvinder, der er sammen med kvinder, altså lesbiske. Mange tror jo for eksempel bare, at penetrerende sex, det er det eneste, der er rigtig sex. Og derfor så får de måske slet ikke udnyttet alle de potentialer, der er ved at udforske for eksempel klitoris. Det er selvfølgelig også vigtigt, at når vi taler om at tale om sex, så er kommunikation jo ikke alene verbal. Altså, det er ikke kun sproget, du skal bruge. Du kan også sagtens bruge din krop, både ved kropssprog eller lyde. Og nogle gange så tænker vi jo, at det er meget usexet, hvis alting sådan skal siges og fortælles. Men vi kan faktisk bruge både vores sprog og krop til at kommunikere omkring sex. Og så gør det jo ikke noget, at sex bliver akavet. Vi behøver ikke altid at være helt perfekte. Nogle gange så sker der noget, som bare er akavet, og så er det rigtig fint, det kan vi grine af sammen bagefter.